Så sidder du så inde på CSGO Polygon med nogle coins, ja, så den har lige været sort, så går vi 500 ind på grøn, og så 2500 ind på sort. Den bliver sort, når vi er enige om det. Jo, den bliver sort. Ja. Så må vi se, hvor lang tid vi kan holde det. Ja, første win, så er vi hjemme super 16, hvis vi lige op på 20, så kan vi gå ind og lave noget, der hedder coin flip. Det er meget sjovt. 500 grøn, den er ved ikke, hvad det bliver, så vi går bare ind på grøn, den her. Kun ind på grøn. Hvad? Nej, den er bare op på 500, så måske. Så, ja, den er ikke været så grøn. Ja, den kan gå på grøn, den her. Den kan sgu godt gå ind og blive grøn. Jeg havde været på rød, men jeg havde godt ikke gjort det. Så vi går ind på grøn. Vi bliver ved med at gå 500 grøn, indtil ned på 13.000. Eller 13.000. Nej, kun på grøn, fordi den blev ramt af rød, eller hvad hedder grøn, ind på 3 rolls mere du i. Kom så med den grøn. Nej, pisse også. Så er vi 500 mere på grøn. Oh fuck. Nej, ikke så højt. Så mange balls har vi heller ikke i det liv her. Det er grøn. Det er grøn. Jeg skal ikke gå ind på andet, mand. Nå. Jamen easy, så skal jeg bare lige have 1 gå mere. Der, og så går vi ind med... Så vil jeg se med... Så hvis lige er sådan dømmer, så vi kan godt ud. Vi starter med $14. Og så vil det jo sige, at vi har $3 profit indtil videre. Sindssygt. Jamen så er det på grøn, eller rød. Hvad bliver den? Sort, satansus. 500 grøn. Og så skal vi så godt for. Go to win. Hvad? Jeg har 20. Nej, jeg tror sgu bare, at vi går ind under coin flip, så hvad vi kan lave her. Nej, jeg tror bare, at vi er ude og så gå ind og lave nogle coin flips. Jeg ved ikke, det er det. Jeg ved ikke lige det her. Nu har vi allerede tabt det der profit der, så vi er allerede nede med $1, det er ikke fedt. Så. Nej, vi skal også prøve at se, om vi kan på CSGO. Nej, CSGO, vi kan lave de jackpots der. Det er min. Så vi går ind og vinder resten. Nej, jeg får så ikke heller. Vi skal gå ind på rødt, og så er vi oppe på 20. Så bliver den selvfølgelig rødt, hvis jeg er ikke 527. Mens vi er inde på det her, så går vi lige ind på CSGO, den gør. Den er også dejlig, den James. Så hvad bliver den? Den er rød. Isrød. Stensikker. Og så begynder vi lige til, at vi kan bytte ikke. Det er lidt svært med det. $12.000, man. Hold da kæft, man. Også lige en batteri i ski. Syge til. Så hvad skal vi lægge ind? Vi lægger de her 2 ind. Så 2 om jeg fejl, og så hører vi til CSGO hånd. Så laver vi lige bitte gang, det bliver. Så bliver så sort igen. Den her, nej, den bliver rød, den her. Den her, den bliver rød her.
500 der, 2500 rød. Den er rød. Den er alt for nem. Alt for nem. Helt frem. Pizza. Ej, fuck, shout out. Det er bedt Kine på siden af. Kine på den side der, så. Nej, jeg ved, nu ved jeg det. Jeg må lige undskylde, lige tage tid til at finde en god side også. Nu er det bare igen. Der er en enkelt Kine. Så har vi der, så er det Jack. Heide. Reason vinder, altså ja. Jeg kan så se, det var det vant til, hvor er han henne? Hvor han der får Santana der. Det vil sige, det var næsten sådan cirka lige lidt over midt-ticket. Ja, det var sådan lidt early ticket. Det var late ticket. Late ticket. Det var sådan lidt early. Den er ikke været så fuldstændig early i 90. Det skulle være det. Vi ligger bare ind her senere. Vi kan se om det kommer ind. Sådan forskelligt. Der er vi så. Hvorfor har jeg ikke fået et billede endnu? Der er ikke et billede. Det er jo så hvem, så ikke jeg har haft så meget hjælp på det seneste. Just try to do it. 8 sekunder soler. Kan vi lige få en late ticket for mig? Kan vi lige få en late ticket for videre? Easy skins, man. Kom så til Papagud, man. Hvor svært kan det være? Ja, chok. Ja, chok. Han. Ja, hvad tror I på? Tror I på CT, eller hvad gør vi? Jeg tror på rød. Jeg tror, den bliver blød. Vi lader random der dog sige det, er vi enige? Ja, et er rød på det. Så ser vi, hvor fanden. Du fik lige random der det der. Så siger der 2. Ja, det blev en 2, og det er en blød køen. Ja. Den kan jeg ikke den side. Vi vil så lave bare lave den der, kan vi godt bedte den? Nej, kan vi sgu ikke engang. Så bedre vi bare det der. Det er til en blok, så vi kan se. Så har vi lavet den, så jeg går den der. Den kan med os. Den på den der, ja, det gør jeg. Skal vi gå ind med? Nej, vi går ikke ind med en Kim. Jeg vinder på den her low ticket. Det bliver en early ticket. Nej, jeg kan mærke. Jeg kan mærke, at det bliver en early ticket. Jeg vinder den her nemt. Alt for nemt. Jeg har aldrig set nemmere skin til mit liv. Så lige skal jeg bare gå min inventory med sammen det her jo. Jeg tror ikke igen til at have tabt. Så jeg må simpelthen begynde at kigge her. Det gjorde vi da iskoldt. Nej. Nå. Så laver vi bare et nyt kønsligt her, så tjener vi den her. Nu bliver det nu nok blive te, tror jeg ikke det? Jeg tror ikke det bliver te nu, så tjener vi den her key. Det bliver en rød coin også.
Jamen, det er jo easy skins, det her, man. Hvor er modstanden henne? Jamen, der muse lavede vi gerne lige vinde med det der. Og stadigvæk skud til sovsefar. Skud til sovsefar. Han er god streamer, jeg synes, jeg skal ind og tjekke ham ud. Så er vi simpelthen begyndt på CSGO. Det kan godt være, vi er lidt heldige. Jeg skal på en jackpot på en anden side måske. Nå har jeg ikke acceptet. Hvis jeg ikke har acceptet, jamen jeg kan gøre det minimum 5. Det holder der til at begynde at gøre. Det er det kun hide-key ikke tager imod. Det får vi lige se. Det tager ikke mod en hide. Det tager ikke mod en hide. Så vil jeg bare igen her efter det gør noget. Så, der er en snipe. Så ligger jeg også vores sidste, gør vi ikke det? Kom med. Nej, det er faktisk 6 ind. Jeg er selvfølgelig nok til alt det andet. Røg tror jeg er. Ikke mere. De bliver ved med at gå ind over. Nu bliver det jo sådan. Det er jo kun godt nok, nu bliver jeg skubbet ned i tickets og sådan noget. Se der, du er en, der ligger igen med 5,47 der, det er fint. Kom så. Det bliver ikke late ticket din. De bliver mødt og rabbit. Tak for skins. Så jeg giver dig en krammer næste gang vi mødes, eller hvad? De var også dejlige, de skins der, eller hvad? Er vi enige? Kom så med de $20 ned i gudens pocket. Skal vi lave sådan en bitte coinflip der så? Hvad? CT. Vi tager random, der går igen. Se, nej, det er omvendt nu. Det er omvendt nu. Nej. Det er nok nemt nok ikke sætte ind. 1 er CT. Og 2 er TI. Det er total, det er T. Det er så. Det er jo easy og random, det er dog de projekter sådan noget der. Der skal med det her, vi har her. En politisk grænse. Det er også helt meget der. Det er max 30 der, så skal jeg bare med det jeg har her. Nej, jeg har her, det er 13, det er fint. Det er ligesom det der først. Fucking CC til. Jeg skal aldrig nogensinde lytte til random der lov igen. Vi går bare ind med det her. 1337. 1337, det er jo easy win det her, man. Vi venter med at gå ind, fordi det skal ikke, vi skal ikke ind i late ticket, skal vi det? Så så det late ticket. Den er gået med 28, hvad fanden laver jeg? Cancel hurtigt. Afbestil. Jeg skal ikke ind med ham der er gået med 28. Fuck! Er det 76 $? Farver jeg er god. Ja! Jeg har lige vundet $70. Prøv at se de skins her, mand. Den der Tornado, den der souvenir, det skal bare bettes igen. Pocho. Der er bare kun 2 hver. Vi lægger 10 ind. Folk er sikkert bare der. Kan vi få en mere, kanskje?
Jeg er inde, jeg er inde, jeg er gul. Ja. Kom så. Let me fucking win this game. Let me fucking win this. Mange procenter har jeg, hvor kan jeg se det hen? Okay, 7%, bare at glemme det. Den er gone. Det er også fint nok. Man kan da ikke vinde hver gang. Chancen for at vinde på så lille prik, jeg har der. Nej, stop. Ja! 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 135! Ja! Ja! Tak for første episode, gutter. Tak for første episode.